og altså, så vidt jeg ved er verdens største salmedigter. Og samtidig er uden tvivl en af de allermest ydmyge. I de nye salme, der indgår Christiansborg og Børsen. Hvad laver de to bygninger i en morgensalme? Jeg er luthersk salmedigter. Og min kritik af markedskræfterne, som ligesom stammer fra Luther, det lys jeg gerne vil kalde over både Christiansborg, men måske især Børsen, som Luther slet ikke ville have haft der. Altså, han ville ikke have spekulanter overhovedet. Altså, men nu er de her ikke. Men det er et spørgsmål til dem. Det arbejde, du gør, er det til gavn og glæde for andre mennesker og til Guds ære. Det er Luthers tanke om vores daglige arbejde.